Halløj, og velkommen til... Wait. Halløj, og velkommen til... Den her music pack, den passer sgu lidt bedre til situationen, vi er i. Vi skal lige spille noget Arena, og det skal vi i forbindelse med Fortnite Mash. Jeg vil lige se, jeg har ikke været inde og spille Arena, mens Fortnite Mash har været der. Jeg ved ikke, om det er lavet om, om der er nogle ting, der er derinde. Jeg kunne godt forestille mig måske, at kusten er der. Fordi de er ikke så OP på samme måde som alle mulige andre ting. Så vil jeg bare lige spille, måske bare lige en dag uden Shockwave Launchers. Også om jeg rigtig godt kan lide dem. Men ja, jeg så også nogle af jer, der har skrevet i en kommentarfelt, at der er sgu lidt mange af dem, og det vil jeg også give ret i. Da de kunne sagtens halvere spawn rate. De kan også godt sagtens til en tredjedel. Bare sådan, at det ikke sådan, at man i en altså det sidste, hvor man er 10 spillere tilbage, at alle har en Shockwave Launcher. Det er måske lige overkanten. Det var lidt bedre, dengang der bare var én. Ellers skulle det være sådan, at der var en PC eller to, der solgte dem. Og så kunne man købe måske to svær. Så der kunne være fire i alt. Så skulle det være sådan, eller måske bare fire NPC, der solgte en hver. Så det var sådan på tværs af mappet, så der kunne være fire. Det ville være fair nok, så ville det ikke være så galt. Men det der med, at de er jo, altså... Du har på 10 keys, og så finder du som regel en. Det er måske lidt overkill. Så i dag, ingen Shockwave Launcher. Også sådan den dejlig. Er der nogen, der lander der i arena egentlig? Nej, det må da ikke være, fordi det er altså... Det er jo, jeg kan godt lide ideen. Jeg var meget hype på det, der kom sådan en cube PY. Men der er jo ingen match. Ingen. Der kunne mindst være sådan nogle små cubes, der stod ovenpå, men så kunne smadre, der gav sten. Eller et eller andet, altså... Det eneste match, der er det, man får i kister, hvis der ligger noget som floor loot. Der er fandme nogen, der lander derinde. Holy shit. Det var slet ikke hørt galt. Men er det fordi, jeg får kills, at det bliver... At den bliver mere orange i mit backbling? Den har jeg simpelthen... Grindet mig til at spille det der hard rush der. Hold fast, mand, for lorte teammates. Jeg spiller mange games, og hver eneste... Altså, jeg var klart nummer et hver gang. Solo den der boss til sidst, mens alle de andre, de bare sad og spektater mig. Hvor kæft, jeg er en gamer. Det er forholdsvis nemt, hvis man bare bygger lidt meget. Jeg står nogle dumme steder, hvor de ikke lige kan nå en, og så bare snakker bossen. Men så får man faktisk mange point, hvis alle ikke overlever. Og så skulle man gå igen, og ja, det var... Ja. Det var sgu rare. Der var én gang, hvor alle overlevede. Det gav points. Ellers skulle det fandme lang tid. Så lige en kommentar til noget, som de fleste af jer nok er fuldstændig glade med. Hvis der er nogen af jer, der er United-fans, så... Det var bare lige det. Er deres Halloween-slik? Er ikke engang Halloween-slik, eller hvad? Eller også er nogen, der har taget det. Har de virkelig ikke tilføjet noget i arena? Ej, det kan det ikke passe. Det virker sgu lidt skuffende. Okay, så det er bare helt normal arena, jeg spiller. Okay, super. Altså, de har tilføjet pynten. Men ikke noget slik. Det får man sgu hurtigt tænderne af. Altså heller ikke de der zombier, der sådan hopper op og bare siger rrrr, og så bare jagter en. En fangirl. Hej. Når det er en gul chart, du løber rundt med, så er det godt, at du gerne vil bruge den faktisk. Okay, fair nok. Sweat, okay, han har 14 gange. Han var en af dem, der lige startede med arena og gerne ville højt op, fordi han er om gamer om det. Hold op. Ja. Der havde jeg ikke en chance. Nu er han glad igen. Det er sgu da overhovedet ikke jul nu, vel? Nok, nej. Det var ikke min pistol, der var der. Nu ved ikke. Det var sgu en Twitch TV, og det der, det er Henry. Det kan være, jeg kommer med i hans... Highlight video. Er ikke det, man laver på Twitch? Nej, det er selvfølgelig på YouTube, man gør det. Men tit for Twitch, ja. Killmontages. Kæft, jeg kunne lave nogle vilde killmontages. Der har jeg nok til... Jeg vil sige, i hvert fald 20 sekunder godt materiale, måske. Altså set over hele min under karriere, kan man kalde det. Jeg har haft nogle no-scopes og nogle quick-scopes og sådan lidt forskellige. Det er nok mest med en sniper, min highlights-klip, så vil være, tror jeg. Så det er lidt ærgerligt, at de ikke sådan rigtig er der mere.
jeg kan mod heldet. Arh, det virker stadig lidt. Så er der fandme sådan en i vejen. Hvor er han? Ej, jeg havde et perfekt laser på ham. Så er der sgu lige noget i vejen. Loco. Lad det være. Tænk af en turret. Der kommer hovedfarting. Not so much. Der kommer en mere. Så skal jeg lige... Bare lige have lidt pause her. Ja, var det værd? Det var nok et nej. Er der så ikke de her store bosser i arenaen, der bare sådan kom efter en? Det er der nok ikke, fordi det er for random. Men det ville da kunne noget. Not even close. Bang! Big damage. Hvor han fik den? Ah, nice! I'm a gamer! Sådan, let's go! Okay, det er faktisk godt tilfreds med, at vi lige har fået win. Det er altid, det siger altid, godt man lige har det, fordi så når jeg choker senere, som jeg 100% gør, så kan vi huske, at jeg har vundet, og jeg... Det var et fin win. Jeg tror, jeg fik... 8 kills eller sådan noget, det var da ikke dumt. Jeg fik 10 kills. Holy shit, jeg er en gamer. I'm a gamer. I'm get the game. Okay, vi står. Yes, super. Burn. Ikke 100% chestborn i arena, er der? Jeg føler, at jeg finder ret mange kister i forhold til, hvad jeg gør i normalt. Sker det her også. Jeg har ikke noget range på, men det er fint. Wait, den nye AR-ting, den er heller ikke. Den tror jeg i hvert fald ikke, jeg har set. Tilføjer de ikke noget nyt i arena overhovedet, eller hvad? Det må da være kedeligt, sådan folk, der spiller sådan arena til dagligt. Så for eksempel Sejleren, som sidder og stener rigtig meget. Hvis man ikke rigtig flot, de prøver de nye ting. Det bliver da bare lidt irriteret over. Fair nok, at der er mange ting, der ikke er der, men sådan noget som... Altså, den er jo ikke broken. Der er sgu da turrets! I hvert fald her. Det er min. Fuck! Ej, det er træls gjort. Nå. Ui. Så er kraftet med damage. Ah. Det må være mit assist, det der. Hello. Malo. Hvor fanden? Slet ikke, jeg havde, jeg lige sidder der. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Men det er det, jeg snakker om, det med at choke. Ja. Jeg trykkede for alt det var galt, og så var jeg sådan nede under min bills, og... Ej, det var ikke godt. Ja, det var en lock. Men igen, vi har fået win, så det er perfekt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg kunne begynde med at tabe og tabe, uden at have vundet faktisk. Og bare tabe og tabe og tabe. Men jeg har jo stadig været fantastisk kommer. Og det har muligvis noget med fodbold at gøre. Så jeg skal ikke gå i for meget detaljer. Det har jeg gjort. Ja, yeah. I ved, hvad jeg snakker om. Hvor fedt er han pump. Blå pumpen der. Tak.
Forner, jeg har en rigtig god idé. Hvis I nu fjerner lever action, og så smider taggen ind i stedet for. Det ville kunne noget. Jeg havde også taggen, men jeg havde lever action mere. Hvad er dagen her? Hvad fuck? Det var jeg jo ikke klar for. Åh, han troede, jeg var der. Fanden uheldig. Det er også uheldigt. Det er også uheldigt. For jeg har faktisk været launchpad ud, jeg tænker over det. Altså. Ja. Hvad fanden? Den der bil holder bare stille. Jeg ved ikke, om han er AFK, eller hvad fanden han lavede. Jeg skulle da tage bilen, fordi jeg tænkte, så kunne jeg køre ind i zonen. Hvis han bare sat sig på sæt... Altså... For den, der var ikke gang i motoren. Kan han sidde bag den? For hvis han har siddet på forsædet sådan... Og så jeg har ikke tænkt over det overhovedet. Så har han fået mig. Der forvirrer det mig også mere, end det gavner mig, det her. Chili-fis. Jeg er ikke så god til det altid. Så er det en ufi. Jamen, der er face, bryg, skrald. Okay. Spiller han stadig Fortnite ind i Mongral? Det gør han vel. Det gør han sgu ikke. Åh, oh, så er han der. Det gider jeg egentlig ikke. Men jeg kan nok tro, at han er der. Fuck, han var her. Jeg vidste det. Selvfølgelig var han det. Han er en bushgamer. Nej! Nej! Dang it! Jeg var sikker på, at det var ham. Det var også ham. Det var en anden, der sad i den anden busk. Jeg tænkte, det var ham, den anden, der var en bushgamer fra før. Nej! Det er en loco. Ja, som jeg sagde, da jeg vandt. Det var nok meget godt, at vi lige fik det win det. Oh my god. Jeg spiller okay, føler jeg faktisk i dag. Jeg laver bare nogle dumme ting engang, men det gør jeg altid. Men jeg rammer bedre sådan generelt. 47. Kæft, det er en god shotgun. Wow. Ej, det var en logo. Der bør jeg sgu lige have punet. Hvad fanden bliver der? Der var du. Fucking hell, ja. Jeg rammer så meget. Det er helt vildt jo. Den går da. Fuck, jeg rammer meget. Jeg snakker sådan meget. Sådan. Åh, oh, fuck. Holy shit. I'm a beast. Ikke spørg. Som jeg overhovedet ikke. Simpelthen ikke. Glem det. Men vi er over 3000 points nu. Let's go. Det er lidt flere, som vi er sikre. Men jeg tror, man mister 30. Og det er, at... man er heroppe. Sådan, når man skal i et nyt spil. Alt under kontrol. Altså alt. Don't worry. Be happy. Ej, det fik jeg timet lidt dårligt, det skud der. Men det er lige meget. Nice. En gamer tilbage.
Getting in. Yes. Okay, det var også god en lige at slutte af med 8 win. Det kan vi godt lide. Og jeg tror, det var 10 kills igen, faktisk. Det er jo ikke dumt. Det er godtaget. Hvad der ikke er godtaget dog, det er, at jeg er sgu lidt skuffet over, at der ikke er noget mere sådan Halloween-tema i Fortnite. Eller i Arena. Det må være lidt... Altså, ja, også igen den der pistol, eller den der AR er der heller ikke. Det er ligesom, de tilføjer ikke så meget af de nye ting til Arena, hvilket jeg synes, der er en skam. Altså, jeg kan godt forstå noget som et Venom, og de der ting, at de ikke var der, for det er jo kæft, det er for mange til tilt, men kæft, det er sjovt at se på. Shockwave-loven, så forstår jeg også godt. AR'en forstår jeg ikke. Kusten forstår jeg ikke, for det er 20 sekunders recharge, man kan sådan flyve op én gang. Altså, det er jo ligesom et launchpad på en eller anden måde. Og at de andre ikke kan bruge den. Så det forstår jeg heller ikke. Og der er sikkert også mange andre ting, som ligesom kommer, som jeg heller ikke forstår. Altså næste gang, næste stemme, det er vist mellem, hvor det combat shotgun og boogie bomb. Og, altså, uanset hvad der vinder der. Måske boogie bomb kan være lidt irriterende, men altså, så de er jo så limited, at selv det vil heller ikke være, altså, for voldsomt til arena, synes jeg ikke. Men det skal være mig. Bare nu. Nå, hvis du kan lide videoen, må jeg meget gerne smide en like, du vil så kæmpe stor pris på, og så må jeg også have en rigtig god dag. Bye-bye.